Atomet. Der er atomer overalt, hvor man er, og man kan ikke undgå atomer. Det er bare en del af verden. Et atom, det kan man vise sådan her. Og som man kan se, så er der en kerne her, hvilket jeg har skrevet der. Og inde i kernen, der er der nogle protoner. Og protonerne, de er markeret med plus, fordi de er positive. Men inde i den her kerne, så er der også noget til at være nogle neutroner. Fordi at uden neutroner, så vil kernen ikke holde sammen. Fordi protoner, de frastøder hinanden, så neutronerne skal holde sammen på hele den her kerne, for at det fungerer. Så er der også elektroner. Så er der også nogle elektroner, som jeg har markeret med E-, og E er jo forkortelsen af elektroner, og minus det er simpelthen fordi de er negative, og elektronen den cirkler helt vildt hurtigt rundt om kernen, og den vejer faktisk meget mindre end kernepartiklerne. Den vejer 1836 dele i unit, hvilket er 0,0005 cirka. Hvor derimod protonet, det vejer 1 unit, og neutroner, det også vejer 1 unit. I et atom, der kan man faktisk finde flere atomer, der hedder isotoper. Og isotoper, det er forskellige atomer, men med samme protontal, som jo bare er grundstofnummeret, så derfor er det jo altid det samme, uanset hvad for en isotop du laver. Men det der er med en isotop, det er, at de har forskellige neutrontal, eller værdier af neutrontal. Og hvilket så gør, at man har forskellige værdier af nukleontal, som jeg viser her. Her har jeg så 4 egentlig ens grundstoffer, fordi det er helium, men det er 4 forskellige, fordi det er 4 isotoper. Og som man kan se her, hvis du lige kan se næsten, der står 2 her, og der står 7 her. Lidt utydeligt, men man kan godt lige nå at se. Og 2, det er protontallet, og som man kan se måske, så står der 2 i bunden ved alle 4. Og protontallet, som sagt, vil altså være sammen. Men det øverste tal, det er så det, som skifter. Her har jeg skrevet 7, her har jeg skrevet 6, og her har jeg skrevet 3 og 4, altså forskellige slags nukleontal. Og nukleontallet, det er kort sagt, hvor man tager neutrontallet og protontallet og plusser sammen. Så det vil sige, at hvis vi tager udgangspunkt i den her, hvor der står 7, så tager man nukleontallet 7 og minus 2 som protontallet, og så får man 5, som så er neutrontallet. Atommassen, den kan man få ved selvfølgelig at lægge neutrontallet sammen med protontallet. Så hvis der er en neutron, en proton og så en elektron, så vil atommassen, det vil blive 2,1 eller andet kommatal, som nok er 2,0005, hvis man skal være mere præcis. Så det var lidt om atomet og isotoper og atommassen.